Hej alle sammen og velkommen til min store by, hvor vi byggede vi prøvede at bygge med en ven Kasper B's hus, men jeg skulle kalde videoen blev jo lukket væk, og ja, det var lidt noget pis, så velkommen til en ny video. I dag, jeg ved ikke helt, jeg havde bare lyst til at vide, hvad jeg vil lave. Jeg havde bare lyst til at lave nogle videoer. Skal jeg vise jer nogle flere hus? Jeg har tænkt mig at vise det her hus. Okay. Her er der springvand, men jeg synes jo bare, at jeg gad herinde. Så er der en stol her, hvor man lige kan sætte sig ned, og så herinde er tv'et. Lille tv, lille stol, et stol herude til en hest, så videre. Og ja, så ja, det her rum ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge til. Det her billede. Det var svært at få, men jeg gad at have det. Så her er en spiserummet. Han er sengen, der er flere senge. Det er bare min mor og fars hus. Nej, de gad også godt have et hus her. Så er der et kæmpe billede her også. En af de hjørnesofaer, jeg elsker at bygge. Og en mere, og en kiste, og en stol. Ej, jeg har faktisk en idé, hvad jeg skal bygge. Så skal vi bare lige finde en perfekt sted. Så skal jeg lave noget mere sti. Jeg skal lige have... Nå ja, jeg glemte at vise noget. Den kalder jeg Langebille. Det er en rimelig lang sti. Altså rimelig lang sti. Hold nu op med skide hund. Nå, så falder du bare i søvn. Nå, hvor er du shit, Max. Så skal vi bare lige finde noget. Skider du lige med det samme? Fanden er der galt med dig, hund? Den der. Hvor lang skal den være? Det var rimelig langsomt nok. Ja. Ja. Jeg kan godt høre det lidt larmende. Hunden, det er ikke tid til at sove nu. Hvad er der galt med Max i dag? Ja. Han har jo været til hundesyg. Han er måske en lille smule træt. Så sætter vi den sådan lige her. Hold nu fast, det larmer. Skal lige have nogle græsblokke. Og ikke lige der. Skal vi lige have græsblokkene frem igen. Lad os smøre til en sti og rundt om det, jeg vil lave måske. Jeg laver et kæmpe stor biograf. Det er det, jeg gør. Jeg tror ikke, jeg laver en biograf. Jeg tror, jeg laver en undervandsbase. Jeg laver en undervandsbase. Og hold nu fast, det larmer lige nu. Hun har nu op med skide.
Jo, du sådan pusher. Vi ser, er du syg, Max? Nå, det er synd. Han er lige kastet op. Det var synd. Kom herop til mig. Ja, sådan der. Ej. Jeg tror nok, den bygning at lave, den laver jeg færdig i net. Max! Jeg kan ikke se skærmen, hund. Så træt burde du heller ikke være, hund. Ja. Yeah. Du siger, ja du er, Max. Ja du er. Og by the way, min hund hedder Max. Hopla. Det er stor nok plads. Det er en kæmpe stor undervandsbase. Ja. Hvis den der slime kunne lige flytte sig. Danke. Så skal I sgu da ikke rende ind igen. Forsvind. Hej Maxi. Hej, du er sød. Ja, du er sød. Ja, du er. Wow, nu kan man begynde. Og jeg er næsten lige kommet hjem fra skole, så jeg skal nok fryse lidt på grund af, at der er rimelig vådt og koldt udenfor lige nu. Hvordan har jeres skoledag egentlig været, hvis I nu har været i skole i dag? Se, kan jeg ramme en hest? Ej, jeg mistede den der slime. Hun holder op med at skubbe på mig, du smadrer kameraet. Nå, nu er det vel net. Jeg flyver lige hen til... hvad skal jeg hen til? Hvad skal jeg sove hen ved? Der. Jeg tror, jeg sover der. I mit hus. Bum. Er der ikke nogen monster lige der? Jeg skudte jo efter den. Get the fuck out of here. I punch it and then it's dead. I'm so strong. Let's go in the house. Run. Gotta go fast. Go. Max. Hey Max. Pussy. Kan du se katten, hund? Men jeg tror, jeg ender videoen her, så vi ses vi nok. Når jeg er færdig med en kæmpe underværdisk bane. Hej! Eller parkourbanen. En af de to ting. Hej!